På det her billede ser vi en fattiggård, som er et af de eksempler på godsejere, der byggede fattiggård rundt omkring på deres godser. Bygningen skulle vise, at det var en god, gudsfrygtig godsejer. Og det her det er en af de måder, hvor adlen ligesom kan melde sig ind i den autoritetsforståelse og sige, at vi tager os af vores fattige. Nina Schabelt Kofod, du er historiker og forsker i 1700- og 1800-tallet, blandt andet også i Luther og reformationen og det aftryk, det sætter på samfundet. Hvis vi kigger på samfundet, det danske samfund er i dag, hvor ser vi så tydeligst aftrykkene fra Luther, når vi ikke tænker sådan kirke og teologi, men sådan i forhold til samfundet i bred forstand? Hvis jeg lige et øjeblik skal tillade mig selv at tegne med et meget bred pensel, så vil jeg jo faktisk mene, at hele vores velfærdsmodel og det forhold, vi har i dag mellem borger og stat, har et aftryk af Luthers teologi og af den samfundsudvikling, der har været gennem århundreder har været præget af den lutherske teologi. I kigger jo meget dybt på, hvad ændring i gudsforholdet og gudsopfattelsen betyder for samfundet. Hvorfor er det centralt og vigtigt? Jamen det er vigtigt, fordi noget af det helt centrale, der ændrer sig med den lutherske teologi, er gudsforholdet. Så man går fra sådan en, hvad man kunne sige, lidt karikeret byttehandel i den katolske kirke, forstået som, at du bekender dine synder, så gør du aflad, så holder du styr på dit regnskab i forhold til det evige liv. I lutherdommen, eller i Luthers teologi, er mennesket en evig synder og kan aldrig gøre fuldt regnskab, så man vil altid være dybt afhængig af Guds nåde. Og det vi har undersøgt er, hvad der sker, når den forståelse af mennesket, som modtager Guds nåde, bliver overflyttet til de verdslige og jordiske autoriteter. Og det kan jo for eksempel være kongen, det kan være embedsmænd, men det kan også være forældre. Hvordan kan man se sådan Luthers aftryk i forholdet mellem forældre og børn? Noget af det, der ændrer sig, er den måde, at kirke og stat smelter sammen, også i forældrerollen. Altså forældrene er ligesom de statslige autoriteter forpligtet både på børnenes fysiske helbred, forsørgelse osv., men også på deres åndelige opdragelse til at være gode kristne og gode borgere. Og det der med, at de skal være gode kristne og gode borgere, bliver opfattet som to sider samme sag. Det er et fælles mål. Så de skal være flittige, de skal gå i skole, de skal arbejde, men de skal også modtage Guds nåde, de skal også være gode kristne. Ja. Hvad sker der så, hvis I ikke er det? Hvis I er ulydige? Jamen, når vi kommer op i efter danske lov i 1683, så har vi faktisk en lovgivning mod ulydige børn. Børn, der ikke følger deres forældres kristne opdragelse, eller børn, der er sprogligt udfarende eller voldelige mod deres forældre, de skal straffes. Enten bliver de gjort arveløse, eller også bliver de sendt i tugthus. Og i værste fald, hvis de er voldelige, fysisk voldelige mod deres forældre, så kan de blive dødsdømt. Det er der så ikke nogen eksempler på, har du fortalt mig. Men hvad vil det sige at være ulydig helt lavpraktisk? Det er jo noget af det, jeg har undersøgt, og jeg har en sag for eksempel med en dreng fra Odense. Der har jeg en meget udførlig retssag, så der kan jeg se, hvad det er, han ikke har gjort, da han bliver dømt til tugthus for ulydighed mod sine forældre. Først og fremmest har han været, virker det som om, ret voldelig, og været op og slås med sine forældre, har slået sin mor, har råbt af dem, har været besværlig i forhold til naboerne. Men præsten gør også et stort nummer ud af, at han ikke har villet arbejde. At han har drevet rundt hjemme hos forældrene uden at bestille noget. Og præsten henvender sig til amtmanden og siger, at nogen må gøre noget for denne drengs frelse. Så der har altså været en tillid til, at staten kunne få børnene på rette spor, hvis ikke at forældrene selv kunne? Tilsyneladende så er der en både hos forældre og hos myndigheder, værtslige myndigheder og hos præsterne, en stærk retorik omkring, at de her ulydige børn, de skal sendes til Møns Tugt og Manufakturhus eller et af de andre, der kommer rundt i provinsen, for at lære deres katekismus, hvis de ikke har lært den, så de kan blive konfirmeret, og for at lære et håndværk. Og det vil jo så sige, at de bliver sat til at arbejde i den manufaktur, der er, så de kan blive uddannet, så de kan varetage et erhverv, når de kommer ud.